Jo, alle sammen, det har hun her i dag, så vil jeg gerne lave en kort videoblog, hvor jeg fortæller omkring, hvad det er, jeg har lavet i den her semester her. Grunden til, at jeg ikke har lavet nogle videoer de sidste par måneder her, det er fordi, at jeg har haft travlt med at lave projektet, fordi det er faktisk en af de sværeste, jeg har haft indtil videre, og man siger også, at fjerde semester, det er det sværeste semester i software- og datalogiuddannelsen. I hvert fald, det vi har lavet, det er en compiler, som skal oversætte fra vores sprog til som vi også selv har lavet jo selvfølgelig, til et andet sprog, som hedder Not Exactly C. Grundprincippet der er, at vi først skal lave vores grammatik, og så vores forskellige visitor patterns, eller mønstre, hvor at vi skal tjekke nogle gennem nogle forskellige ting. Grammatikken det er, har nogle forskellige teorier omkring det, hvor at man skal sørge for, at der ikke er tvetydigheder, så man kan skrive to forskellige ting, som gør det samme faktisk. Det vil ikke give nogen mening i hvert fald. Så i hvert fald, når man har gået igennem det, så er det, at man kører igennem nogle typecheck for eksempel, eller sådan noget, og så er det, at man kommer med sin pretty printer, som gør, at den printer den tekst ud, man gerne vil have ud. I virkeligheden, så er det, at man plejer at oversætte det til maskinkode, som så kan oversættes til en anden, eller som kan oversættes til Lego bytecode for eksempel. Og i vores, i vores projekt, der skulle vi lave en oversættelse, oversætter til, fra vores sprog til NXE, som skulle fungere i Lego Mindstorm programmet, eller ja, Bricksen, hvor man kan styre nogle forskellige robotter og sådan noget, for eksempel motorer og sensorer og sådan noget. I hvert fald det er sådan det projektet handler om. Det var faktisk rimelig svært, og det indrømmer jeg, det var rimelig svært at gå igennem det, fordi at der var mange forskellige teorier, man skulle tage højde for, og det er svært at gå igennem alle sammen, når man tænker på, at vi skal lave et helt sprog på et semester. Det er altså rimelig svært, og jeg ved, altså det er ikke komplet overhovedet, det er det ikke. Men i hvert fald, vi har noget at lave det, og vi er færdige med det, og vi har slaget rapporten. Så nu er det tid til eksamen, og lige nu så er det, som jeg sagde før, så skal vi op til den tredje i syntaks og semantik. Så nu ser vi, hvad der sker. I hvert fald et tip til alle derude, som gerne vil generelt til eksamen, det er at altid kigge i eksamenssættet. Hvis det findes, eller så spørg dine forelæsere eller lærere omkring, om der findes nogle forskellige tidligere årgange, hvor at de har haft, eller set deres tidligere eksamenssæt. Det vil hjælpe rigtig meget. Og en anden ting, der også vil hjælpe rigtig meget, det er, at I sammen med jeres kammerater, venner som, eller klasse, som kigger igennem eksamenssættet sammen og ligesom snakker omkring, hvordan det er og således. I hvert fald det hjælper mig i hvert fald rigtig meget at være sammen med nogle andre og ligesom kunne snakke omkring, og de kunne forklare mig, hvordan de forskellige ting fungerede. Så ja, det var en hurtig opdatering. Tak fordi I satte med på den, og så vi ses til næste gang. Jeg skal nok give en opdatering på, hvad der sker gennem eksamen. Så vi ses. Puh!